Vi skal nu beskæftige os med forurening af vandløbet, og det handler om siderne 132-137 i biologi til tiden. Spørgsmålet er, hvad vandløb så kan forurenes med. Ja, typisk så vil man inddele forurenede stoffer i 3 hovedgrupper, nemlig organisk stof, plantenæringsstoffer, nemlig nitrat og fosfat, og det vi kalder miljøfremmede stoffer. Hvis vi kigger på organisk stof, så vil det typisk være organisk stof fra husspildevand eller gødning fra landbruget. Organisk stof, som nedbryderne i vandløbet, bakterier og vandløbsdyr kan bruge som næringskilder, men til nedbrydningen af det kræves der ilt, og det ilt det tages jo fra selve vandløbet, så der kan opstå kraftigt iltsvind under nedbrydningen af organisk stof. Plantenæringsstoffer er typisk dem landmanden kører ud på sin landmark, sin landmark, det er jo noget sludder, på sin mark, og de her næringsstoffer kan udvaskes i forbindelse med regnvejr og nedsivning og ende ude i vandløbet. Og det bidrager jo til nitraten og fosfaten, at der kan ske kraftig opblomstring af alger eller planter, makroalger i vandløbet, makroplanter i det hele taget. Og når de her makroplanter dør, så skal der også nedbrydes dødt organisk stof, og det kan føre til iltsvind. Enten i selve vandløbet, i søer eller i fjorde, der grænser op til. Så det er et problem i sig selv. Den sidste kategori af forurenede stoffer er miljøfremmede stoffer, og det er typisk det, når vi tænker miljøfremmede stoffer, så er det sprøjtemidler, altså sprøjtemidler brugt på marken, landbrugsarealet, til bekæmpelse af skadedyr, ukrudt og lignende, eller det kan være udsivning af forskellige kemikalierester forskellige steder fra, som kan have giftvirkning på de dyr, der lever i vandløbet. Når vi skal finde ud af, hvor meget organisk stof en spildevandsprøve eller en vandprøve indeholder, så har vi et udtryk, der hedder BI5. Og BI5 står for biologisk iltforbrug over 5 døgn. Og hvad gør man for at bestemme det her biologiske iltforbrug? Ja, det man gør, det er, at man fylder en lille vandflaske med vand, enten spildevand eller vand fra åen, og sætter en prop på, så der ikke kan komme atmosfærisk luft til eller fra flasken. Og man måler samtidig iltindholdet på dag 0 her, da prøven tages, og så lader man prøven stå mørkt i 5 døgn. Mørkt, fordi der jo ikke skal kunne ske fotosyntese, som bidrager med produktion af ilt, som kunne forstyrre vores prøve. Og i løbet af de her 5 dage, så vil der være et givet iltforbrug i flasken her. Og det vil sige, efter 5 døgn, så måler vi igen iltkoncentrationen, og så kan vi trække iltmængden på dag 0. Den kan vi trække iltmængden på dag 5 fra, og så finder vi ud af, hvor mange milligram ilt er der forbrugt. Og jo større mængden af organisk stof, der er i den her vandprøve, jo højere vil det biologiske iltforbrug være. Man kan bruge biologisk iltforbrug til at sige noget om, hvor stort er mængden af organisk stof. Hvis vi ser på et vandløb her, og vi ser på et område her, hvor der udledes organisk stof, så kan vi måle forskellige koncentrationer i vandet, nemlig vi kan måle BI5, som vi lige har gennemgået, vi kan måle mængden af ilt, vi kan måle plantenæringsstofferne, nitrat og fosfat, og vi kan måle mængden af slam. Hvis vi ser på vandløbet som sådan, her har vi udledningspunktet, så kan vi se over udløbspunktet, der ser vi, at der finder vi slørevinger, som jo er nogle af de dyr, der kræver allermest ilt i vandet for at kunne eksistere. Lige efter udledningen, så finder vi rottehaler, børsteorm og dansemyggelarver, som jo er arter, der kan overleve i en lille koncentration af ilt, og jo længere ned af vandløbet vi kommer, jo flere kommer der igen af
de iltkrævende dyregrupper. Lad os prøve at se, hvad der sker med de forskellige koncentrationer, når vi udleder organisk stof. Ja, det er klart, at BI5 er højt til at starte med. Der er et højt indhold af organisk stof, og det vil sige, at der er et stort biologisk iltforbrug. BI5 vil falde ned ad vandløbet, fordi der er en selvrensende effekt. Det organiske stof vil blive nedbrudt delvist i løbet af vandløbsstrækningen her, og vil blive reduceret kraftigt. Mængden af slam vil følge tilsvarende. Slam, der jo består af det her døde organiske stof. Vi kan se, at ved udledningspunktet her, fra at have haft en høj iltkoncentration, ja, så vil iltkoncentrationen falde kraftigt, som følge af, at der er et stort biologisk iltforbrug af ilt til respirationsprocesser, til nedbrydning af det organiske stof, men efterhånden vil ilten stige i løbet af nedstrøms af vandløbet. Det er fordi, at der dels kommer mere ilt til stede fra atmosfæren, dels at der foregår en øget fotosyntese som følge af øget plantevækst, det vender vi lige tilbage til, og dels fordi, at det organiske stof jo er nedbrudt, så vi kan få fornyet iltkoncentrationen igen. Under nedbrydning af det organiske stof, ja, der ved vi jo, at organisk stof består jo af CH og N og O og P, for eksempel fra fosfat og nitrat, som indgår i vigtige proteiner, DNA, ATP, etc. Og disse stoffer vil frigives som plantenæringsstoffer, nitrat og fosfat, og det betyder, at de vil blive frigjort i større mængder her efter nedbrydningen, og det kan vi så se, at mængden af alger og mængden af planter vil øges efterhånden, som de her plantenæringsstoffer bliver frigivet. Til sidst et par spørgsmål, I bedes forholde jer til og svare på til i morgen. Der nævnes i teksten et begreb, der hedder lammehaler. Der nævnes et begreb, der hedder rentvandsindikatorer, forureningsindikatorer og forureningsdominanter. Det bedes I svare på til i morgen, hvad vi forstår ved disse.